derude. Anders, hvor mange har du set? Det vil være en stor hjælp. Jette, bliver du her, så går jeg bagom og kommer ind, så kommer jeg lige rundt der. Anders, hvor mange har du? Vi kan ikke høre, at der er nogen i baghaven. Han har set 3 deromme. De kan ikke. Ja. Jette, jeg tager den anden side over. Jette, jeg går på der. Kan du så tage randen? Hvor har vi Anders? Er det deres, vi kan se, Jette? Jette? Jette, kan du ikke dække mig den vej? Jette? Jette er nede, jeg er i randen. Jette er nede, jeg er i randen. En marine nede, og Jette er nede. Jeg sidder i randen. Og min skyder er nede, den er ved at have spist et stempel, det er bare fedt. Gider du tage den her med, Anders? Den ved jeg helt stempel. Eller har gjort. De er i hvert fald 2 nede, jeg ved ikke hvor mange. De er omme i træerne, jeg går ind i bygningen. Ja, der er 2 heromme.